Hvis du har en aktiv webshop, som du har haft koblet sammen med Google Analytics, så kan du gå derind og se, hvad for nogle søgeord din hjemmeside allerede virker for. Og det gør du ved at gå herind under standardrapportering. Og så vil jeg anbefale at starte med at sætte en tidsperiode, som går pænt langt tilbage, hvis du har haft Google Analytics kørende i så lang tid selvfølgelig. Gerne et års tid eller mere, så du får data langt tilbage at arbejde med. Og så går du herover under trafikkilder, ind under kilder, og så kan du gå ind under søgning. Og der har du så både her de organiske og de betalte. Og de organiske, det er jo dem, som er de gratis besøg, så at sige, fra søgemaskinerne. Og de betalte, det kan være, hvis du har kørt en Google AdWords-kampagne. Vi starter her med at gå ind under de organiske, og så ruller ned her til listen over søgeord. Nu har jeg så gjort dem lidt utydelige her, for ikke at afsløre alt for meget fra den her konto. Og der står så de søgeord, dem kan du så kopiere og sætte over i din søgeordsanalyse og arbejde videre med dem der. Se, er der nogen, som kunne der være flere muligheder i, hvis du forbedrer din søgemaskineoptimering yderligere. Den, der hedder Not Provided, det er for dem, der har været logget ind i Google, og dermed kører deres søgninger krypteret. Så dem går man desværre glip af, men alle de andre, dem kan du tage i hvert fald. Hvis du har mange søgeord her, som du gerne vil have trukket ud, nu kan man se, i den her for eksempel, der er 7.891 i alt, så kan du vise nogle flere gange her, op til 500 af gangen. Når du så har fået den liste frem, så kan du rulle herop i toppen og eksportere dem til et format, som du så kan læse ind i et regneark eller noget andet, og så arbejde videre med dem der. En anden mulighed for at se søgeord i Google Analytics, det er, hvis du har koblet din Google Analytics sammen med Google Webmaster værktøjer. Så kan man her under søgemaskineoptimering ikke bare se de søgeord, du har fået besøg fra, men også dem, hvor du er blevet vist. Så kommer de frem her, hvor man kan se, hvor mange gange blev vist, hvor mange klik har man fået, og hvad er den gennemsnitlige position, og hvor mange i procent har klikket, når de har fået vist din side, eller fået din side med i deres søgeresultat. Hvis du er i tvivl om, hvordan du kommer i gang med Google Webmaster værktøj, så har vi også en lille video i SEO-skolen her hos Golden Planet, der viser, hvordan du gør det. Så det her, det er en rigtig god kilde til at få nogle søgeord til at arbejde videre med i din søgeordsanalyse.